Gustavo. Hvad er det, du har der på skulderen? Og der er nogen, de har sådan knap her, når man trykker på skulderen, og så kilder det bare 800 ned i maven, men det, det var det vildt ud med latter, sådan høj, høj teenage tøse latter, når man trykker. Der. Ja, vi kan godt tage den her, det sådan dyb, dyb mandlade, når man trykker lige der. Har du også mandlevision, når du tog på den der?